smukke. I lovede, at I ville hjælpe. Hør os, din trofaste tjenere. I lovede det. Dine evige tjenere. Dine udvalgte. Du har halvdelen af dit liv tilbage, og du har aldrig givet op. Tænker du aldrig over livets mysterier? Nej. Hvorfor tror du, flaskeposten kom ned til os, Karl? Vi kan redde 2 børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i 8 år. Hvad er det, du prøver at sige? Det var Gud, der sendte os den flaskepost. Han kører en eller anden sygeleje med de her familier. Lærer dem at kende over flere år. Tager deres børn. Hvad er det, vi har at gøre med her? Et barn forsvinder. Forældrene siger ikke noget. Ikke til nogen som helst. Det skulle da mærke. De andre børns forældre, de har ladet dem slippe afsted med det, uden at sige et ord til nogen. Fordi de troede mere på Gud, end de troede på politiet. Så nu spørger jeg dig lige en gang til. Kan du leve med, at du intet har gjort for at redde dine børns liv? Skal ikke blande jer! Han er ikke kidnapper. Han er seriemorder. Jo, vi frelser os. Der er en chance for, at vi ikke finder dem eller Karl i live. Du spiller din tid. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror ikke på en skid.